I 2013 blev endokrinologisk afdeling ved Odense Universitetshospital udnævnt til eliteforskningscenter. Det indebærer forskning på højt niveau inden for hele diabetologiens forskningsområder. Og i den sammenhæng vil vi meget gerne give fodsårsbehandling et kvalitetsløft, og det har vi så gjort i samarbejde med Universitetscenter for Sårhældning, og det foregår i form af telemedicin. Projektet er forholdsvis langt. Vi har en prototype klar, og i dag skal vi teste på patienter. Med 3D-kamera forventer vi at kan få en meget præcis måling af arealet af sår. Vi ved, at med de metoder, vi har nu, så laver vi en fejlmåling på sårene, således at vi måler dem ca. 30% for små. Det har vi konstateret ved et kadaverstudie, vi har lavet i startfasen som pilotprojekt. Vi forventer, at vi med 3D-scanner kan lave nogle meget præcise målinger, så vi kan måle ændringer i sårhelingshastigheden, altså effekten af ændringer i vores behandling. Jamen, så vil vi kunne påvise en bedre behandling meget sikkert på et tidligt stadie og hurtigt. Og den kunne endda måle sår med ned til en tiendedel millimeters præcision. Og det er jo meget, meget anderledes og meget, meget mere præcist, end hvad vi har været vant til i vores verden. Mm-hmm. Så der kunne jeg med det samme se en mulighed for, at vi kunne anvende en teknologi, som kunne gøre, at vi kunne bedre patientbehandlingen og måle forbedringer meget hurtigt. Ja, vi er i den fase, hvor vi har en prototype på en scanner, som, hvor vi ligesom kan sige, at hardwaren er nogenlunde på plads. Og så arbejder vi på at få lavet en software, der kan bruges for alle.